præsenterer her 4 historier om nye iværksættere, der modtages i et fremmed land af etablerede iværksættere. Det europæiske program Erasmus for unge iværksættere sammensætter disse 2 parter i en periode på 1 til 6 måneder. Formålet er at fremme iværksætterånden og give de små og mellemstore virksomheder chancen for at udvikle sig, især på internationalt plan. Det er dem, der skaber over 80% af alle nye arbejdspladser i Europa. Maria og Panagiotta Vlahu er søstre. Deres virksomhed Ferriecos Helix ligger i Korinth. Han hedder Simone og er en ung agronom fra Universitet di Catania på Sicilien. Det erhverv, der har bragt dem sammen, er snegleopdræt. Alla Ferriecos io mi applico per fare delle analisi degli allevamenti, analisi agronomiche e pratiche, perché no poi anche delle analisi sul mercato, sul business degli elicidi e sul mercato internazionale, promuovendo perché no il prodotto con dei presidi e delle certificazioni in quanto prodotto biologico. Virksomheden Ferriecos Helix blev stiftet i 2007 og har specialiseret sig i at hjælpe med at etablere snegleopdræt i en biologisk cyklus. Simone skal bo og arbejde her i 6 måneder. Καταρχήν, ο Σιμώνε είναι Ιταλός και αυτό είναι πολύ σημαντικό για εμάς, διότι και εγώ και η αδερφή μου, αλλά και σχεδόν όλοι οι εργαζόμενοι εδώ στην εταιρεία μιλάνε Ιταλικά. Κατά δεύτερον είναι ότι η εταιρεία μας συνεργάζεται με το Διεθνές Ινστιτούτο Σαλιγκαροτροφίας, το οποίο εδρεύει στην Ιταλία. Και κατά τρίτον, αλλά πολύ σημαντικό, είναι ότι ο Σιμών έχει σπουδάσει γεωπόνος και έχει ένα πολύ καλό επιστημονικό υπόβαθρο, το οποίο θα μπορούσε να βοηθήσει και στην εταιρεία μας. Økologisk landbrug er i rivende udvikling i Europa, og Ferriecos' omsætning stiger uafbrudt. Snegleopdræt er en ekstensiv landbrugsform, der foregår i naturlige rammer. Panagiotta Vlahu er uddannet tolk og oversætter og havde ikke kursen sat mod at lede en virksomhed, men iværksætterånden kom uventet over hende en dag. Η ιδέα προήρθε μέσα από ένα αστείο. Η Μαρία, η αδερφή μου, έτρωγε σαλιγκάρια στην Ελβετία και πλήρωσε τότε για 12 τεμάχια 37 ευρώ. Αυτό μου έκανε εντύπωση και έτσι ξεκίνησα και εγώ να το ψάχνω. I dag yder virksomheden rådgivning, eksperthjælp og udviklingsbistand til landmænd, der er tiltrukket af erhvervet. Hun har været med til at skabe over 140 landbrug med snegleopdræt. I sin praktikperiode kan Simone forfinde sine analysemodeller for jord og udvikle promotionsmodeller, som han kan bruge, når han skal oprette sin egen virksomhed. Sicuramente è importante Erasmus Impresa perché questa collaborazione porterà ad una nuova apertura commerciale tra quella che sarà la mia azienda e la Ferriecos, come una ditta commerciale molto affermata, e soprattutto penso sbocchi commerciali ed promozionali per i prodotti siciliani all'estero, in tutta la comunità. I dette program har modtagervirksomheden også alt at vinde. Simones viden om lovgivning og markedsføring i den økologiske sektor er et trumfkort, man ikke skal undervurdere. Σίγουρα το να έχουμε το Σιμώνη στο γραφείο από την Ιταλία, αυτό σημαίνει ότι μας βοηθά να κοιτάξουμε να βρούμε νέες εναλλακτικές διεξόδους για την πώληση των σαλιγκαριών και στην Ιταλία, αλλά γιατί όχι να κάνουμε και μια καλύτερη έρευνα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. For at komme med i Erasmus-programmet for unge iværksættere, skal man udvise stærk motivation. Det siger Simones forretningsplan alt om. Io ho elaborato un business plan per Erasmus che riguarda un'azienda biologica chiamata Valle dell'Etna e svilupperò una fattoria didattica, comprendendo sia l'agricoltura sia il sociale, cioè diffondendo educazione ambientale, nello stesso tempo facendo dei prodotti biologici
e far vedere, apportare le giuste conoscenze agli altri su che cos'è l'agricoltura biologica effettivamente. Takket være dette program har Simone fået lov at indgå fuldt ud i alle aktiviteter hos Ferekos Helix, for eksempel uddannelsesmøder, der arrangeres for kommende snegleopdrættere. Θεωρώ ότι το πρόγραμμα αυτό θα πρέπει να διαδοθεί περισσότερο, ιδιαίτερα στην Ελλάδα εν μέσω οικονομικής κρίσης. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Καταρχήν θα πρέπει όλοι να σκεφτούμε την εξωστρέφεια, δεν θα πρέπει να σκεφτόμαστε μόνο σε τοπικό επίπεδο. Το πρόγραμμα αυτό μπορεί να ενισχύσει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και πραγματικά να τις αναπτύξει σε ένα ευρωπαϊκό επίπεδo. At tage imod en ny europæisk iværksætter er lidt af et ansvar, men dette program er et ægte springbræt for SMV'er til at blive mere konkurrencedygtige på internationalt plan. Consiglio a tutti i giovani imprenditori, perché è un'esperienza unica e fa crescere sia scientificamente sia nell'animo. Wenn mich jemand fragt in der Galerie, wofür arbeiten Sie, was machen Sie, dann sage ich fotografiere Menschen, die sich mit Kunst auseinandersetzen. Das kann ein Künstler sein, es kann ein Galerist sein, es kann ein Hund sein, der vor einem Bild steht oder ein Zuschauer. Also vieles weglasse und mehr auf die Persönlichkeit gehe. Jan Sobotka er underviser, kunstner og fotograf. I 2004 stiftede han Kattenvet, en webportal for Berlin Scene. Her finder man over 14.000 af hans fotografier. Han tog imod Julia Goit fra Litauen, som er uddannet økonom og teaterskuespiller, men det er hendes passion for fotografi, der bragte hende til Berlin. Aš sutikau Jan Sobotką vasarą, kai aš atostogavau Berlyne. Ir man labai patiko jo būdas, laisvas būdas fotografijos, kaip jisai dirba su žmonėm, apskritai kaip jisai žiūri į fotografiją. Julia har tilbragt 3 måneder i Berlin i forbindelse med Erasmus for unge iværksættere med tanke på at arbejde der i fremtiden. Den multikulturelle og afslappede hovedstad har tiltrukket mange kunstnere siden murens fald. Her finder de støtte og inspiration. Ich bin selber oft in der Situation gewesen, dass ich im Ausland war und Leute brauchte, die mir helfen. Erstens unterrichte ich und zweitens habe ich gesagt, okay, wenn ich dir helfen kann, gerne. Und sie hat mich gefragt, ob ich das machen würde und dann hat es mich auch einfach interessiert. Ich habe ihre Webseite gesehen, die Fotos und fand das interessant. Und habe das nie so betrachtet, dass ich jetzt immer derjenige bin, der etwas besser kann, sondern dass es ein Austausch ist. I dette gamle bryggeri har de 2 fotografer fundet sig et atelier for nogle timer. Julia Goit har en personlig tilgang til fotografiet, som er anderledes end Jans. Men de interesserer sig begge for portrætfotografiet. Under fotoseancerne med modeller fandt de ud af, at de her havde et fælles terræn og blev konfronteret med hinandens følsomhed og teknik. Mes pagrinde daug kalbėjom iš tikrųjų apie fotografiją, apie fotografijos principus ir apie tai, ko mes siekiame fotografiją. Tai buvo iš tikrųjų toks mokomasis periodas. Jan Sobotka pakeitė mano požiūrį į kaip režisuoti žmogų, kaip su juo dirbti, kaip su juo šnekėtis. Ir aš pradėjau fotografuoti portretus, kurie pakankamai mano atžvilgiu buvo sėkmingi ir yra sėkmingi. Ich habe eher erwartet, dass es einen Austausch gibt. Ich habe weniger erwartet, dass ich jetzt eine Fotoserie sehe, weil mir relativ schnell klar wurde, dass es einen Prozess vor dem Erasmus-Stipendium gab bei Julia und danach. Und ich glaube, in manchen Dingen ist die Wirkung langfristiger zu sehen. Wir treffen uns sehr oft und haben einen Austausch, ja, über die Fotos, über die Szene, was wir beide sehen, was ein gutes Foto ist. Und insofern ist es eine sehr lebendige Diskussion. Julia fandt undervejs i dette samarbejde ud af, hvad hun manglede i Vilnius,
nemlig et kreativt miljø og de kunstneriske og pædagogiske kompetencer hos en etableret fotograf, der sætter alt ind på at skabe gunstige betingelser for arbejdet. Šita programa labai mane sudomino to, kad jinai siūlo kaip mokamąją dalį ir tuo pačiu jie paremia. Ir atvažiuojant į šalį ir jos nežinant, žmogus gauna vietą, kur mokytis, kur dirbti ir kur patirti visus naujus dalykus. Tai iš tikrųjų labai geras santykis tarp darbo ir mokymosi. Julia tænker på at blive i Berlin og skabe sin egen virksomhed. Opholdet i rammen af Erasmus for unge iværksættere har rettet sikkert hende en plads på det professionelle marked. Tai aš manau, kad čia yra labai didelis pasiekimas. Tie 3 mėnesiai Berlyne iš tikrųjų man buvo labai naudingi. Aš sakyčiau, kad aš labai daug darbų padariau ir ne per seniausiai vienas žurnalas paprašė mano nuotraukų spausdinti, kuris yra labai aukšto kultūrinio lygio. Aš tikrai labai patarčiau naudotis šią programą ir ją domėtis. Tikrai. Iværksættermessen i Bruxelles. Han hedder Thomas Faldier-Fuentes og er uddannet ingeniør fra Lille i Frankrig. Hans speciale er iværksætterkultur. Denne messe afslutter hans Erasmus for unge iværksættere. Ved hans side står Thierry van den Broek, direktør for foreningen Poseco, som har taget imod Thomas. Vi går lige et par måneder tilbage. Notre ASBL, qui s'appelle aussi Centre d'information pour une économie positive, en fait fait la promotion de tout ce qui peut dans l'économie apporter une contribution à la société. Donc ça peut être des concepts comme le commerce équitable, les investissements éthiques, la construction écologique, le tourisme responsable, enfin tous ces concepts-là. Pulse Up hedder det iværksætterprojekt, som Thomas præsenterer for at komme med i Erasmus-programmet for unge iværksættere. Hans mål er at udvikle jagten på finansiering til små og mellemstore virksomheder. Dans mon projet, j'ai ressenti, peut-être parce que je venais de finir l'école, un manque d'expérience. Et le programme Erasmus pour jeunes entrepreneurs permet justement, en lien avec son projet, de développer une compétence forte chez un entrepreneur aguerri déjà dans le même secteur d'activité. Foreningen Poseco arbejder uden gevinst for øje inden for almennyttigt iværksætteri. Mange unge europæere kommer her for at arbejde. Disse 5 måneder med Erasmus for unge iværksættere har givet Thomas mulighed for at udvikle og forvalte et fuldgyldigt projekt. Målene for hans forretningsplan svarede perfekt til det Poseco havde brug for. Alors c'est la première fois qu'on fait appel à ce programme Erasmus Young Entrepreneur. Il est clair que pour nous, la première chose, c'est que ça nous permet d'avoir quelqu'un en plus dans l'équipe. Donc c'est une personne qui peut contribuer concrètement à des activités qu'on a. Donc il y a un win-win qui était indispensable pour nous pour pouvoir accueillir ce genre de stagiaires. Thierry van den Broek gav Thomas en meget præcis opgave, nemlig at oprette og koordinere et netværk af over 35 almindelige iværksættere. Han har måttet lære at arbejde, være mødeleder og træffe beslutninger i samarbejde med sine kolleger. Ce qui pour moi m'a appris le plus dans mon expérience ici à Poseco, c'était de partir d'un projet embryonnaire, donc et le faire éclore et l'amener à maturité jusqu'au salon Entreprendre de cette année. Med sit franske sprog har Thomas vist sig som en effektiv mand på opgaven i Bruxelles. Men Thierry har også sat pris på hans kendskab til andre fremmedsprog. Formålet med dette program er at støtte SMV'ernes internationaliseringsindsats. Je pense que déjà, en fait, créer des synergies et des relations entre les pays européens permet à quelqu'un qui est national de commencer à penser en dehors de ses frontières. Et donc c'est une première manière de s'ouvrir au monde. Donc c'est essentiel et c'est un bon argument, un bon alibi, je dirais, en fait de forcer peut-être d'une certaine manière des échanges pour que chaque personne comprenne que le marché est aujourd'hui un marché international. Europa udgør et marked med 500 millioner potentielle kunder, et indre marked, som Thomas kan regne med i fremtiden. Donc le côté international au niveau du business, on pourra
Clairement le ressentir, en tout cas dans l'entreprise que je créerai en rentrant en France, sur les relations que j'ai pu tisser ici, les relations avec tous les entrepreneurs du réseau notamment, les relations ici avec Poseco. Et clairement, ce sera un plus le jour où je déciderai de venir élargir mon travail et mon activité à la Belgique. Thomas har løst opgaven. Takket være denne udveksling med Poseco mødte alle de iværksættere, som man havde samlet i netværk, op til iværksættermessen. Il est clair que travailler avec un stagiaire professionnel qui vient en plus d'un autre pays, mais ça nous fait penser parfois les choses autrement, et ça nous demande aussi d'avoir la capacité en fait d'avoir confiance en fait dans ces jeunes entrepreneurs. Ce qu'on a fait par la force des choses, et le return c'est du 300%, quoi. Eu tenho background financeiro, comecei por estudar gestão. Entretanto, há 4 anos atrás decidi mudar para a área das artes e comecei a organizar concertos e festivais de música. Fiz curso de Arts Manager e agora estou a fazer uma pós-graduação. Rita Meyer fra Portugal er i London på et 6 måneders ophold med Erasmus for unge iværksættere. Modtagervirksomheder er Redox Clinic. For virksomhedens leder, Dr. Alex Sethi, er der ikke noget så synd som musik. I studied very technically. I studied chemistry up until PhD level, but I also consider that at the same time I was doing that, I was studying music, in that I was a DJ and I had a radio show and I was building up my experience and knowledge of music and artists. Redox hjælper uafhængige kunstnere og distributionsselskaber med adgang til musikmarkedet for både radio, film og video. Alex Sethi elsker at opdage nye talenter. Takket være Erasmus-programmet for unge iværksættere fandt han Rita Meyer. I wanted to be involved in the program because I believed it would bring me key people, creative people who really want to work in this industry. I believe it will benefit what I do. Those people will bring ideas to me, bring new processes, new ways of working, look at what I do with a pair of fresh eyes. Rita har allerede i 2009 oprettet en virksomhed, IA da Fantasia, i Porto. Hun har som mål at få kunstnermusikken ud i gaderne og ikke i sit hjemland. Os objetivos do plano de negócio era crescer de uma forma internacional, conseguir arranjar contactos e estabelecer parcerias com outros países da Europa e outros, e conseguir organizar eventos fora de Portugal. The Bikini Beach Band er en ret overraskende gruppe fra London, som Rita har opdaget for nylig. Hun har inviteret Alex i studiet, hvor bandet øver, så hun kan møde musikerne. Hun vil invitere dem på en turné i Portugal. Aprende-se muito a trabalhar aqui no Reino Unido, porque há investimento na cultura, há investimento em eventos, há investimento nos artistas. É completamente diferente de trabalhar em Portugal, onde o mercado é muito pequeno e de difícil acesso. Alex Sethi har en skarp forretningssans. Rita Meyer har en bred musisk baggrund. Der er dermed tale om kompetenceudveksling, som letter udviklingen af unge europæiske virksomheder. I think it's most important thing, really, very important to help new entrepreneurs coming up, people with new ideas. I think when I started, my field was much smaller than it is. And I really was so passionate, I just pushed myself into it. And I think it would have been really nice if I'd had a mentor. I could have maybe saved time. I would have understood clients. I would have had someone to open doors for me, to show me clients, to get contacts. Hi, Joanna. How are you? Det europæiske musikmarked er et krævende og konkurrencepræget marked, hvor mange er kaldet, men få er udvalgt. I London har Rita udbyttet sin professionelle forbindelse med Alex. Han åbnede de gengæld døren for hende til sine studier, musikere og producenter. Eu penso que a parte mais importante que aprendi foi a maneira como o Alex sozinho criou a sua própria empresa e desenvolveu o seu negócio. E o negócio está a crescer, ele já o faz há 7 anos, penso eu. E estou a aprender quais as melhores maneiras de ser comercialmente agressivo, de adquirir novos clientes, fazer contactos
num país que tem uma cultura empresarial completamente diferente do país onde eu sou. Erasmus for unge iværksættere er en glimrende chance for to parter til at få gavn af hinandens talenter og kompetencer, og for en virksomhedsleder er det ikke det ringeste. I think Rita's brought more than I expected. First of all, what we talked about and discussed was she was going to help me the business side, the marketing side, social networking, improving my presence in these areas, and she's definitely done this. SMV'erne repræsenterer over 99% af det europæiske musikmarked. Dette udviklingsprogram støtter dem i at blive mere internationale. I would definitely recommend it to other companies. In fact, I've already started talking about it to other people I work with and anyone who's interested, really, people I meet. I think when you have something good, you always want to spread good news. So yes, definitely very happy. Nye eller etablerede iværksættere er de bedste ambassadører for Erasmus-programmet for unge iværksættere. I dag er der hundredvis, som har deltaget i programmet med støtte fra Europakommissionen. Lad os håbe, det kan inspirere alle, for hvem iværksætterånden er uløseligt forbundet med det europæiske økonomiske landskab.